så er vi på vej mod flere voldsomme konfrontationer. Det er et af budskaberne i politisk kommentator Ralf Bilgaards bog Efter 11. september, den her, som udkommer i næste uge. Bogen fastslår også, at den islamiske verden på væsentlige områder er langt efter de moderne vestlige samfund. Godmorgen og velkommen, Ralf Bilgaard. Tak skal du have. Allerførst så vil jeg starte med lige at citere dig for en ros, du kommer med. Du roser nemlig danskere og Danmark for at have været på forkant med udviklingen ved at have debatten og blive fremmet i god tid. Ja, det gør jeg. Altså, danskerne er jo blevet beskyldt for meget, både fra folk herhjemme og fra folk i udlandet. Blandt andet, at de var fremmedfjendske osv. Og der ved vi, altså alle de undersøgelser, der er lavet, viser, at danskerne ikke opfatter flygtninge og indvandrere som fjender. Det, de derimod er meget optaget af, det er, hvad sker der, når man får en forholdsvis hurtig ændring i befolkningens sammensætning. De er bekymrede for, ændrer det vores værdigrundlag, kan vi stadig hænge sammen som samfund. Og der kan man altså se, at også det store udland, der har kritiseret danskerne, de begynder nu at diskutere nøjagtigt de samme problemer. Så i virkeligheden har vi i kraft af vores klogskab, om jeg så må sige, været lidt foran udviklingen? Ja, altså, der er jo folk, der har sagt, jamen danskerne lider af nogle børnesygdomme, som de for længst har overstået i de andre lande. Det, der viser sig, det er, at de har fortrængt den debat i de andre lande, og nu maser den sig på, og så får vi nogle forfærdelige symptomer, som for eksempel Le Pens valgsejr i Frankrig, og så er det, at man nødtvunget trods alt begynder at diskutere nogle af de samme problemstillinger, som danskerne selv har taget hul på. Så forlader vi rosen til vores nation her, og så vil jeg lige beskrive, at du siger, at vi i Vesten har et både overfladisk og naivt forhold til islam. Hvad mener du med det? Ja, vi kan jo illustrere det med det, der skete omkring 11. september. Der var det jo sådan, at alle Vestens politiske ledere, de gik ud og sagde, det her, det handler kun om et lille mindretal af fanatiske terrorister. Der var det reelle og positive og rigtige i det budskab, at man selvfølgelig ikke måtte gøre alle muslimer til syndebuk for, hvad Osama bin Laden og hans slæng de lavede. Men man forsøgte samtidig at give det indtryk af, at det her slet ikke havde noget at gøre med en modsætning mellem Vesten og islam. Og der viser det sig jo, at langt de fleste af verdens muslimer, de lige præcis oplevede det som en konflikt mellem Vesten og islam. Og der mener du, at de havde mere ret, end Vesten havde? Jamen, det var en realitet, at sådan så de på det. Og det var en realitet, at de havde en betydelig sympati for Osama bin Ladens politiske budskab. Langt de fleste muslimer tog afstand fra terroraktionen. Men de insisterede samtidig på, at det var ikke muslimer, der stod bag. Og at de var mere kritiske over for USA's krig i Afghanistan, ind over for det, der skete den 11. september. Og det har jo vist sig, at reaktionerne i den muslimske verden har været præget af meget stærke antivestlige følelser. Hvis vi sådan skal tage lidt firkantet på det, så kan man sige, at du går langt tilbage. Du går tilbage til det her oplysningstiden, ja, i det 17. århundrede. Ja. Og der beskriver du den forskel, der sker i den vestlige verden, sådan som den vestlige verden, ja, udvikler sig, og sådan som islam, efter din opfattelse, ikke længere udvikler sig. Ja. Kan du kort skitsere, hvad, ja, forskellen, hvad der sker? Altså, det, som har interesseret mig, det er, hvordan er vi havnet her, hvor vi er havnet med 11. september og de reaktioner, der er kommet bagefter. Og der går jeg, som du siger, tilbage i historien, og der kan man så se, hvis vi går nogle århundreder tilbage, i den periode, vi plejer at kalde oplysningstiden, der brager en ny samfundsform igennem i Vesten. Nye værdier, en ny tankegang. Det er så noget med adskillelse af religion og politik. Det er noget med individets frihed, individets rettigheder. Det er noget med pluralisme og retsstat og demokrati osv. Og den udvikling, den går stort set helt udenom den islamiske verden. Og vi har så kunne se sidenhen, at andre dele af verden, end den vestlige, også bygger på de der idealer, mens modstanden mod dem i islam stadig den dag i dag er ganske kraftig. Og det vil sige, at igen, jeg ved godt, vi tager den lidt i overskrifter her, ja, men islam, der bygger man hele samfundet på en profeti, på en religion. Hvorimod, at religionen i Vesten, det er sådan vores personlige eje, og det er nogle helt andre værdier, der omgiver os, eller vi hviler på. Ja, altså det er helt klart, at i en islamisk stat, der vil det være sådan, at det er Guds åbenbaring i Koranen og andre hellige skrifter, der til syvende og sidst bestemmer, hvordan vi indretter samfundet. Og det gælder selv moderne muslimer? Nej, men altså, der vil jeg så sige for det første, at der er jo en del muslimske lande, som ikke er egentlig islamiske stater i den der bogstavelige forstand, men de er alligevel stadig meget præget af de værdier, fordi der er et folkeligt pres for de der værdier. Det andet, jeg vil sige, det er, at nej, der er selvfølgelig en stor
gruppe muslimer, der er tilhængere af det samme som os, nemlig et samfund, der indretter sig ud fra sådan en samfundsmæssig målestok, og ikke ud fra religionen. Men de dominerende tendenser inden for islam i dag, de er præget af den anden tankegang. Hvis vi så her hen mod slutningen lige skal drøfte, hvad gør vi så ved den indvandring, vi har i et land som Danmark? Hvad er det så for nogle ting, vi skal fortælle, hvis vi gerne vil integrere disse mennesker i det danske samfund og de værdinormer, vi nu engang har i Vesten? Ja, en af de ting, vi skal sige meget klart, det er, at vi har et samfund, der ikke er styret af religionen og religiøse autoriteter, og det kan vi sige betydeligt klarere, end vi gør i dag. Men der er jo også en række andre ting. Der er jo for eksempel hele spørgsmålet om forholdet til individers, menneskers ligeværd. Det gælder også forholdet mellem kønnene. Det er jo en meget vigtig ting i den her sammenhæng. Der er hele oplevelsen af, hvordan man skal sikre de demokratiske rettigheder, at fordi du har afvigende meninger, så er du altså ikke mindreværdig. Heller ikke i din livsstil, fordi du er enlig mor og har et seksuelt liv samtidig, så er du altså ikke moralsk mindreværdig. Og der kan man sige, der har vi været alt for passive med hensyn til meget tydeligt at sige, hvad er egentlig de værdier, som vi burde være stolte af, og inderst inde også er stolte af, men som vi ikke rigtig viser vores stolthed omkring i forhold til dem, der kommer hertil. Så vi skal nærmest indoktrinere dem til at sige, altså vi har et værdigrundlag her, og så skal vi ikke indoktrinere dem, vi skal oplyse dem om, hvad er det for et samfund, og hvilke værdier bygger det på. Og det er det, det så drejer sig om, efter din mening. Ja, plus at man så er nødt til at have et realistisk forhold til, hvor voldsom en tilstrømning vi kan klare, hvis integrationen skal fungere. Fordi kendsgerningen er i dag, at der er ikke noget europæisk land, hvor man kan sige, at integrationen virkelig fungerer. Og det er jo så det store minus i den verden, vi lever i lige i øjeblikket. Til allersidst, så skal jeg spørge dig, er du ikke nervøs for de reaktioner, der kan komme, også fra religiøse kredse? På de ting, du skriver bogen? Jamen altså, jeg er meget lidt nervøs af mig, og jeg synes, det er en nødvendig debat, og det er derfor, jeg har skrevet bogen. Så det må komme. Men den er blevet kaldt Pilkors sataniske vers. Nå ja, det har jeg ikke engang set endnu, men det anfægter i hvert fald ikke mig. Nå, det gør det ikke. Ralf Pilkors, tak fordi du kom ind og fortalte om bogen. Som sagt skal jeg sige, at den udkommer i næste uge og hedder den 11. september. Godmorgen, og tak fordi du kom. Ros.